dag vil jeg lave en Let's Build serie mere, hvor jeg så skal bygge noget, som I kan skrive ned i kommentaren, hvad det skal være. Og Christoffer, han er ikke med endnu. Han er på ferie. Så jeg havde tænkt mig at starte med at bygge et eller andet hus, tænker jeg. Yeah. Tror jeg vil begynde på. Så vi starter bare en speed up nu. Ja, så er vi tilbage, og det er vores bånd på huset indtil videre, og jeg er ikke ligefrem den bedste til at bygge hus, så ja, vi starter speed up igen nu. Så har vi fået lavet vores lille hus. Ja. Yeah. Jeg synes, det bliver rigtig godt. Hvis I kunne lide det, så like videoen. Og ja, yeah, der er vist ikke så meget andet end at sige. Tak fordi I så med. Hej.